I videoen her, der skal du høre lidt om de to forstavelser IN og IND, og hvornår vi bruger det ene eller det andet. Det er nemt nok, hvis man husker to tommelfingerregler. Den første, den er, at forstavelsen IN bruges, når det er fremmedord. Det kan være ord som invitation, interview eller insekt. Vi bruger forstavelsen IND, når det er danske ord. Det kunne for eksempel være indføre, indkøb eller indkørsel. Regel nummer 2, den er, at hvis man kan bytte forstavelsen rundt, så den kommer bag ved ordet, så skal det staves med D. Et eksempel herpå, det er, at man kan nemt skrive køre ind. Det lyder rigtigt, og derfor så skal indkørsel staves med D. Mens det ikke lyder helt rigtigt at sige sekt ind, så når vi skriver insekt, så skal det altså være uden D. Du har hørt to måder, hvorved man kan finde ud af, om det skal være IN eller IND, når man skriver forstavelsen.